Snipper, kom nu, vi går hjem. Nej, jeg gider ikke, jeg er på afterski. Der er jo ikke afterski nu. Jo, jeg har ikke været på fucking klubben nu. Nej, men det er jo afterski. Jeg vil fucking derned. Vi tager ned i morgen, Snipper. Nej, jeg vil derned nu. Kom nu, vi går hjem nu. Den er på trappen. Snipper, hvad er det, trappen? Snipper, den sidste gang jeg havde det dårligt, det var til Laues fest. Jeg brækkede mig over hele mit værelse. Hvem er det? Er det franskmand? Sorry. Men det er ikke sådan navn. Det er ikke sådan noget. Men Snipper, lad os bare sidde her. Hallo, hvem er det? Det er en franskmand, der sidder på telefonen. Nej, jeg vil prøve det. Kom nu. Snipper, kom nu. Lad mig være! Nej, Snipper. Snipper, kom nu. Snipper. Vi går i, Snipper. Jeg vil fucking på. Nej, Snipper. Snipper, kom her. Vi skal hjem, så kan det være, du kommer til klubben. Så tager vi tager lige hjem og lægger lidt. Man er ikke engang åben før 2 timer. Nej, så er der sgu hernede. Nej. Det er om 2 timer. Snipper, jeg har det dårligt. Du får det så dårligt, at jeg står derude. Jeg får det ikke dårligt. Du får det dårligt, at jeg står ude. Jeg får det ikke dårligt. Vi skal stå og vente derude nu. Lige nede på Sylus er der alt for fuldt. Der. Snipper. Jeg får det ikke dårligt. Snipper. Du får det dårligt. Jeg får det ikke dårligt. Snipper, du har det dårligt lige nu. Ja, jeg har det ikke dårligt. Ved du, hvis du står stille i Spørg mig hvad som helst, og så jeg brækker mig ikke. Nej, okay. Vi spørger dig nu. Hvad for et hus bor du i? 513. Det er rigtigt. Så spørger vi dig, hvad for et hus bor du i Danmark? 1. Hvad for en stik? Nej. Okay, og hvad for en stikvej bor du i? Det er sådan en, hvor man ikke kan bruge den øverste. Ja, det er godt. Det er ikke en stikvej, min lille ven. Du bor i den første stikvej på Mikkelborg Allé. Du bor i den første stikvej, det er på Mikkelborg Allé. Snipper. Jeg bor på den stikvej, det er på Mikkelborg Allé. godt, dreng. Ja, tak. Snipper, kom nu, mand. Nej, lad mig være. Jeg er fucking nede på klubben. Snipper, det er Lad mig være! Lad mig være! Snipper, kom nu. Nej, jeg vil ikke fucking hjem. Vi skal hjem nu. Jeg vil ikke hjem! Gå nu væk!